Hej. Med videoen her vil jeg gerne fortælle omkring Trymheim-teltene. Det her det er en 5, og den findes også i en 3-personers konstruktion. Nu er jeg slået den op her uden kabinen ind i, men der findes altså en kabine, som man kan lukke fuldstændig af. Det er egentlig bare for at vise, hvor stort teltet egentlig er, og for at man virkelig kan se, hvad det er for en konstruktion, Nordisk har tænkt med det her telt. Det er nemlig en lavakonstruktion, men der er ikke en centerstang. Der er to stænger, der går op i et V inde i midten, og det er det, der holder teltet oppe. Det er selvfølgelig stor højde over det hele, selvom man er forholdsvis højt menneske. Og der er plads til, i 5-personers udgaven her, 5 store ligunderlag, så det er altså et reelt 5-personers telt. Og ude foran kabinen er der også plads til bagagen, så der er mulighed for at have bagagen liggende, hvis man fx er en spejdergruppe eller en familie, der er afsted.